God dag alle sammen, og velkommen til. Hvis lyden er en lille smule anderledes, så er det fordi, jeg bruger min egen mikrofon, og ikke min broders, da jeg ikke lige havde mulighed for at bruge den. Hans er en lille smule bedre, men den er også okay. Så det vi skal snakke om i dag, det er, som de fleste nok ved, hvis I i hvert fald følger min video, så har jeg Morten NP, Morten Nørgaard Pedersen, som coach. Det vi tænkte, vi skulle have gjort, det var, at jeg skulle have haft... været et overskud af kalorier ind til det nye år, hvor vi så havde skulle starte en linbulk, efterfulgt af en gain-tain-fase. Det har skiftet en lille smule nu, så jeg er faktisk begyndt at cutte nu, eller i hvert fald være i en underskudsperiode. Det er en mini-cut. Længden er sådan ikke helt præcist sat endnu. Det kommer lidt an på, hvordan jeg ser ud, når der er gået en måned eller to, og så kan vi lige se, hvor lang tid vi nu fortsætter med det. Men det er det, jeg tænker, vi skulle snakke om i den her video. Hvad min makro er, hvor meget cardio er, hvor mange kalorier jeg ligger på, hvad min træning ser ud, og de forskellige ting. Og så håber det bliver en super hyggelig video. Så det, jeg tænker, vi kunne starte med der, mine makroer. Jeg har startet på 2800, eller Morten har sat mig på 2850 kalorier, hvilket jeg synes er en god mængde kalorier. Det er en masse energi. Det er cirka 1000 kalorier under, hvad jeg spiste der for den allerhøjeste på min, min quote-unquote lean bulk, eller min bulk. Så det er stadig masser af energi, selvom det er et stort hop ned. Makroen er delt på følgende måde: 185-190 gram protein, 350 gram kulhydrat og 75-80 gram fedt, hvis jeg ikke husker helt forkert. Så en meget gennemsnitlig fordeling af makro, noget jeg cirka selv ville have sat mig på, hvis jeg skulle have startet en kort, måske en lille smule højere kalorie, men det synes som om at vægten stille og roligt falder, så det er egentlig også meget fint. I den her uge, og det jeg også ser i baggrunden lige nu, det er en deload-træning. Deload-træningen, eller deload-ugen, hvad hedder det, efter min første 5-ugers fase hos Morten. For næste uge, der skal vi starte anden fase, hvilket er en 6-8 rep range fase. Og der er faktisk noget meget sjovt. Han har sat mig på et program, hvor jeg kun skal træne 5 gange om ugen. Det er meget lang tid siden, jeg har gjort det. Det er faktisk rigtig, rigtig lang tid siden. Jeg tror, det er ved at være 3 år siden, omkring 3 år siden, jeg kun trænet, 5 gange om ugen. Så man kan sige, hans begrundelse for det var, at nu hvor vi er kommet i et underskud kalorier, og vi samtidig har øget volumen fra første fase, vil nok være en meget fin idé at have en ekstra off-dag, og så lige få noget ekstra tid til restitution. Så nu ser vi på, hvordan det går. Forhåbentlig skulle det gerne gøre, at jeg kunne smadre mig selv til hver træning, og så stadig kunne restituere uden at fatigue alt for meget. Når de 5 uger slut, begge faser har varet 5 uger, så kører jeg en ny deload, og så går vi i gang med en tredje fase, som jeg ikke husker helt forkert, bliver endnu mere volumen, og så en lille smule højere rep ranges, hvis jeg ikke husker helt forkert, hvad det var, hvis det Morten sagde. I forhold til cardio, der har jeg ikke noget endnu. Selv jeg spurgte Morten, om jeg kunne, eller jeg spurgte ham ikke, jeg sagde til Morten, at hvis han havde lyst, så havde han muligheden for at give mig noget cardio, da jeg, når jeg cutter, godt kan lide at lave faste morgencardio. Man får bare ikke mere fedt af, at lave faste morgencardio, eller man kan sige, det gør man, men når man spiser noget fedt, så ryger det direkte ind i slag igen, så det går op i hinanden, så det er ikke fordi, man får bare mere fedt ved at lave faste cardio eller noget, og det er ikke derfor, jeg gør det. Jeg kan bare godt lide at have den faste rutine af hver morgen, så står jeg op, så laver jeg min cardio. Det er også derfor, når jeg selv sætter mig cut, så ofte er mine kalorier måske en lille smule højere, men så sætter jeg mig selv på cirka 15-20 minutters cardio hver eneste dag, og så laver jeg det hver morgen fastet. Så jeg har den ene rutine, jeg kan komme med, lave hver eneste morgen. Det synes jeg hjælper rigtig, rigtig meget med compliance og consistency i forhold til at have en dag, der minder meget om hinanden, hvilket jeg personligt synes hjælper meget med ikke at blive... Hvad var det, Eric Hansen brugte? Han brugte et ord. Det kan jeg ikke lige huske. Men jeg synes i hvert fald, det hjælper på, at man har en mere struktureret hverdag. Og det hjælper mig med, at man holder sin kalorier og sådan noget. Så det var egentlig bare det, jeg ville snakke om. Hvis jeg har nogle spørgsmål, så kan I enten hoppe ind på min Instagram eller skrive en kommentar nede i kommentarfeltet. Jeg håber, der kommer flere videoer ud nu. Jeg har noget filmet nu. Det er ofte der, det går galt for mig, at jeg ikke har noget filmet, og derfor ikke har noget at snakke over. Men jeg har faktisk noget ekstra film nu,
Og så har jeg vist også noget Barcelona-footage, jeg har fået redigeret nu, så hvis du har lyst til at se det, skriv en kommentar ned i kommentarfeltet, så kommer det også ud. Så ellers vil jeg gerne sige mange tak, fordi I gav os med. Jeg håber, vi ses i næste video. Hej. You want the code sign, I'm fine. I don't want none of your business. Low-key and I make this shit in minutes. Come and pay a visit. What goes on like must come down to your career, the laws of fitness. Throw it back and tell her if she wanna send it back. If she want the dick, you make it.